Torsdag aften, og vi skulle i byen. Vi varmede op hos mig, og der stod Breezes på menuen. Vi kørte Radio Voice og prøvede Plunge. Og jeg havde købt en sexeskjorte ned i Jack & Jones. Jeg tog den på, men pludselig slog det mig, at den var for stram, og derfor sagde jeg: gutter, der er noget, som jeg tumler med. Hvad laver vi her? Bare svar mig ærligt, giv mig klar besked. Har jeg bildæk? Helt ærligt, har jeg ikke bildæk? Nej, det er da helt normalt at have lidt overflødig smæk. Men er jeg ikke en prop? Prøv at se min krop. Nej, du er da bare lidt kraftigt bygget. Tag nu og hold op. Nu tager vi i byen. Senere i diskotekets bar mødte jeg en dulle, som jeg troede var klar.